Bolden er rund. Bolden kan trille. Bolden kan hoppe. Bolden kan snurre rundt. Bolden kan flyve. Bolden kan flyve op til Gud. Bolden kan trænes. Læg dig. Spil død. God bold. Bolden kan punktere. Bolden kan ramme overlæggeren. Bolden kan ramme stolpen. Hej børn. Simon har et problem. Han kan ikke finde sin bold. Kan I hjælpe mig med at finde bolden? Der! Bag lygtepælen! Vent du om at kigge! Du bliver altså nødt til at fortælle Simon, hvor bolden er. Og højere, så han kan høre det. Den er bag lygtepælen, så kig dog, din menneske! Kom nu, Simon! Altså helt ærligt. Kom nu, sig det, så han kan høre det. Bag lygtepælen, mand! Bliver han virkelig nødt til at gøre det selv? Prøv at se. Bliver man virkelig nødt til at gøre det selv? Kunne du ikke bare have sagt, at den lå bag lygtepælen? Ej, hvor man dum. Bolden kan forsvinde. Bolden kan smadre kameraet. Var den ikke god? Vi kan bare cutte lidt i den. Nej.